Lyngby mod Vejle, der jo egentlig, ja, for Lyngbys vedkommende var en vigtig kamp, fordi i teorien kunne de blive hentet af FCK, hvis alting gik galt. Og de starter med at komme bagud mod Vejle, men Mr. Lillelys er altså kommet i gang nu, ja. Og de tager den samlede sejr. Ja, jeg så lige ude på gangen, de var jublende lykkelige. Og specielt Lillelys. Altså, det var en kæmpe forløsning for ham selv at komme i gang igen, og nu inden det spidser til. Ja. Vinder altså 2-1 i den første kamp, og det her er så kamp 2, hvor de jo egentlig bare skulle holde stand, og på det her tidspunkt kunne de jo så måske også få at vide inden fra A-streamet, at FC København kom ikke til at være et problem for dem, fordi de var bagud mod OB, og det ender så her 2-0 i kamp 2 mod Vejle, og dermed en samlet 4-1-sejr.